Samle hælene, og knæene godt ud til siden. Det kan være, fordi du er så lang, jeg skal have to pude under dig, for at du kan spænde ordentligt af. Ligger det okay? Ja. Okay. Godt. Godt, Camilla. Du kommer ind i en god, rolig, fokuseret vejrtrækning. Trækker vejret og puster langt. Det er så godt, det du gør. Nu fokuserer du kun der, hvor jeg trykker på dig. Synker godt ned i madrassen og giver slip helt ned i ballerne. Er du klar til at komme ud af vejen? Trækker vejret ind med en kraftig vejrtrækning ind og sukker ud. Godt, bliv dernede. En gang til. Sådan. Hmm. Der blev du også lige sendt på månen.